godt. Træning er topfart. Nu er det jo ikke det allerbedste underlag i dag, men I har fået nogle gode sko på til dagens opgave her. Så I må, nu må I gøre det så godt som I kan med træningen af topfarten her. Men ellers er det selvfølgelig altid en fordel at have noget ekstra fart i benene. Også selvom man løber lange distancer, fordi ens tempo kommer simpelthen til at føles lettere, hvis man har en god topfart. Så det er rigtig godt at få trænet. Og det man gør i praksis, det er egentlig ret simpelt. Vi skal sørge for at løbe så kort, at man ikke når at syre til undervejs. Fordi så er det mere syretræning, end det er topfartstræning. Så det er et sted mellem 10 og 30 sekunder cirka, at vi skal løbe. Det skal ikke være mere end det i hvert fald. Og så skal pausen være lang. Det kan være i hvert fald 3 minutter, vil jeg sige, måske op til 5 minutter. 5 minutter i sådan en dag som i dag, kunne det være 5 minutter, hvor vi bare jogger stille og roligt rundt. Så vi får ryddet fuldstændig op efter sidste sprint. Sådan så hver eneste gang, vi skal afsted, så er det fuldt tryk på. Og vi føler ikke, at vi har noget, fra noget der ligger fra sidste interval, som vi skal arbejde med. Så vi skal være helt klar hver eneste gang.